Jeg hedder Stine Bosse, og jeg laver de her film i samarbejde med My Love Story. Denne her episode den skal handle om øh, retssociologi. Og øh, hvis man skal sige det meget kort, så er det jo i virkeligheden effekten af at have et retssystem. Altså virker de regler, vi har? Og hvis de ikke gør, hvilke nogle regler skulle vi så have for at indrette samfundene, for at opdrage borgerne til at øh, opføre sig ordentligt? Hvordan, hvordan hænger alle de der ting sammen? Og, øh, og der er jo et, et område, man kan sige, som altid er på alles læber, i virkeligheden taler vi rigtig meget om det, øh, og det er øh, spørgsmålet om øh, kriminologi, som jo er en, et, en undergruppering af, af retssociologien, altså hvordan virker reglerne i forhold til øh, mennesker, som vi straffer. Og, øh, og der kunne jeg egentlig godt tænke mig at, at, at bruge et sådan lidt mere personligt udgangspunkt til at fortælle, hvor, hvor, hvor vigtigt det er, at vi diskuterer de her ting. Øh, jeg har en rigtig god veninde, og hun blev meget oprørt over, at, øh, og nu skal jeg så sige det her, et par måneder siden, øh, hvor det endnu ikke var så klart og tydeligt, hvad der var foregået i Fields, men hun var meget oprørt over, at nogen begyndte at tale om, at det kunne jo faktisk godt være, at den her unge mand var så syg, så han... Ikke skulle i et almindeligt fængsel, men han skulle have det, man kalder en behandlingsdom. Altså man skulle prøve at hjælpe ham, i stedet for bare at straffe ham. Og det var hun meget oprørt over, og hun følte sig trykket på sin retsfølelse, som vi talte om i flere af de forrige episoder. Og jeg blev meget irriteret, og jeg blev meget vred, fordi jeg, blev, jeg, jeg, altså, jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi netop i retssystemet sondrer imellem, jamen er vi sunde og raske, er vi friske i hovedet, øh, og er vi strafegnede? Altså er, er, nytter det noget øh, at straffe en person? Øh, fordi ellers kommer vi til at, komme, at, at gå frygtelig galt i byen. Og nu viser det sig så altså også, at den her unge mand rent faktisk har prøvet i mange, mange minutter at kontakte psykiatrien uden øh, at kunne få hjælp. Øh, og det udstiller jo synes jeg, meget, meget smukt sociologien altså hvordan hele det retlige spiller sammen med, hvordan samfundet er indrettet. Her har vi en situation, hvor det psykiatriske system, og det ved vi, det er nedslidt, det er ikke up to date, vi har samtidig øget eller psykiske problemer hos unge mennesker. Man kan kæde det sammen med mange ting, for eksempel corona, og det klasser så i, at den her unge mand jo går, begår en fuldstændig forfærdelig Forbrydelse for forbrydelse, det er det jo. Men nytter det noget at straffe ham, er han straf egnet? Det er en helt anden diskussion. Øh, og, øh, og han viser sig jo så øh, formentlig at være en, en meget syg mand, der faktisk har søgt hjælp uden at kunne få det. Og det afføder så en anden form for reaktion hos domstolen, end hvis han bare var en helt almindelig, sund og rask mand, der var kommet i tanke om, at man skulle skyde nogle mennesker. Det er jo rigtig fornuftigt, og indrette sit samfund på den måde. Så hele rammen omkring, øh, hvordan, hvordan tilrettelægger vi straf, øh, der spiller sociologien jo en, en rigtig vigtig rolle. Et andet sted, som også er et rigtig godt eksempel, synes jeg, det er hele det område, som handler om digitalisering, Uh, artificial intelligence, altså AI, hvordan styrer vi det, eller rettere, hvordan har vi ikke styret det? Hvordan har vi ikke sikret i mange år sund og god databeskyttelse, persondatabeskyttelse? Det er blevet bedre nu, men det er jo en rejse, vi er på, og der er lang, lang vej til, at det bliver rigtig, rigtig godt. Og det er jo fordi, samfundet har flyttet sig gevaldigt på meget, meget, meget kort tid. Og i forvejen ved vi godt, at lovgiver, der laver Reglerne, som danner retten, de er altid bagud. Altså fordi samfundet jo ændrer sig hele tiden. Men her er de lyser bagud, fordi det er gået så hurtigt. Og derfor synes jeg, at vi skal være rigtig glade og taknemmelige for, at vi nu får solid EU-lovgivning på flere af de her områder. Og jeg tror, man kan roligt forestille sig, at der kun kommer mere. Det var så den her episode. Jeg håber, at du kan få rigtig meget glæde og gavn af den og at den kan få dig til at tænke og reflektere på et et lidt andet niveau.